Hej, jeg hedder Marianne. Jeg blev købmand ved et tilfælde, og det er det bedste, der er sket i mit arbejdsliv. Jeg er egentlig uddannet sygeplejerske, har været plejehjemsleder i rigtig mange år. Og min mand var så købmand her på Kastrupvej, hvor jeg i min fritid arbejdede om aftenen og i weekenderne, og blev mere og mere lun på det og kom ind i den her branche. I januar 2011 sagde jeg mit job op og blev souschef i butikken. I 2015 bliver min mand så syg, og jeg overtager rollen som købmand. Jeg elsker kontakten med kunderne. At jeg har lyst til at dele glæder og sorger, guldbryllup og barnedåb med mig og mine medarbejdere. Jeg er købmand, og jeg elsker det.